Computerspil som Counter-Strike er blevet til sport, e-sport. En sport, som der også er penge i. I dag bliver der kastet ekstra investeringer i det her danske hold Astralis. Forklaring senere i udsendelsen. Det kan godt være, at nogen stadigvæk forbinder computerspil med drenge foran en skærm lukket inde på deres værelse, men det er en stadig mere professionaliseret sport. For eksempel det her spil, vi har på skærmen, Counter-Strike. Det er et hold, en holdsport, man er 5 mand. Det her, det er Astralis. 5 unge danskere, som en dansk kapitalfond og en dansk erhvervsmand i dag har investeret i, ligesom man kan købe sig ind i et fodboldhold. Vi har et marked, der vokser meget, meget hurtigt. Det vokser 2-3 gange år over år. Derudover så har vi også nogle fans, der er begyndt at vende sig til at bruge penge her. Counter-Strike går ud på, at 2 hold spiller mod hinanden. Den ene side er terrorister, den anden er antiterrorkorps, og så skiftes man til den ene og den anden rolle. Bedst af 30 runder. Det regnes i dag for en sport, en e-sport, elektronisk sport, hvor der er store turneringer og ligaer, både inden for Counter-Strike og andre spil, endda med tilskuere, som enten kan se det ved computeren, eller nogle gange samles og se spillerne live, ligesom man gør i en sportshal. TV-kanaler køber rettigheder. Tilskuertallet er steget fra 8,4 millioner i 2010 til 89 millioner i 2014. De her tal fra analysefirmaet Newzoo, som har specialiseret sig i computerspil. Og de forudsiger også, at det her tal det vil stige til 145 millioner næste år. Udviklingen er den samme, når det gælder præmiepengene fra omkring 35 millioner kroner i 10 til 445 millioner kroner i 15. Altså en sport, der bliver ved med at vokse. Også herhjemme. Astralis er et af verdens bedste til Counter-Strike. Peter Rasmussen er god til at spille Counter-Strike. Jeg skal skyde så mange så hurtigt som muligt. Han er en femtedel af det danske hold, der fra i dag hedder Astralis, og som er et af verdens bedste. På grund af, at jeg har et stabilt aim, som man kalder det, vil sige, at man er en del til at ramme i spillet. I dag er han på besøg hos sine forældre i Allerød. Han bor ellers til daglig i Göteborg, når han da ikke rejser til turneringer i udlandet. Det med at leve sin hobby, det er jo man kan sige, det er en drøm, der ligesom kommer i opfyldelse. Det er noget, jeg har drømt om i utrolig længe, og specielt det her med at spille Counter-Strike, som jeg altid har elsket, siden jeg har været helt lille. Inde ved køkkenbordet sidder hans far, Michael Rasmussen. I dag er jeg jo stolt af min søn. Men han var skeptisk, da sønnen begyndte at bruge mange timer foran computerskærmen. Vi synes jo, at han skulle have det her, den her uddannelse færdig, så kunne han jo tage alt det sjove bagefter. Men vi kunne jo godt se, at efterhånden, som han ligesom begyndte at tegne nogle kontrakter om at spille, så var det mere alvorligt end som så. I dag kom så millioninvesteringen i et hold, der allerede er verdensstjerner i deres sport. And nothing seems impossible. Man føler sig lidt som rockstjerne og tænker bare, jeg er egentlig bare god til at spille computer. I USA vil tv-kanalen TBS sende Counter-Strike-konkurrencer til millioner af potentielle seere, der selv spiller spillet og er villige til at bruge penge på at komme tættere på stjernerne. Hvis du kigger på forskellen af Niklas Benders social mediekontakt med sine fans versus en Peter Rasmussens, jamen han kommer meget tættere på, han kan spille med dem, han kan træne med dem. For Peter Rasmussen og resten af holdet handler det om at komme til at vinde en af de helt store turneringer. Det glippede i 2015, blandt andet her i Rumænien, hvor holdet røg ud i kvartfinalen. En kæmpe stor skuffelse for os, fordi man arbejder så koncentreret og så hårdt om at komme op og spille sit A-game, når man spiller de turneringer, og så nogle gange så siger det bare, så falder klappen bare ned, og så fungerer det bare slet ikke. Så det målet det er at vinde, og så bare vinde så meget som muligt i det her år. Det er jo, at gøre 2016 til vores år, det er jo klart målet. Og nu kan jeg sige velkommen til formanden for e-sport i Danmark, Jens Christian Ringdal. Jeg kunne egentlig godt tænke mig at vide, angående det forretningsmæssige i det her. Hvad er det så, investorerne skal tjene deres penge på? Jamen, det er jo nøjagtigt det samme, som det er inden for de traditionelle sportsgrene, som det er inden for Formel 1, og det er det inden for fodbold. Altså, det handler om tv-rettigheder, det handler om sponsorpenge, merchandise, og inden for e-sporten er det jo specielt også, hele streamingdelen er jo kæmpestor, og så er det jo globalt. Når du siger hele streamingdelen, hvad tænker du på der? Jamen, så tænker jeg jo, at det er jo muligt at sidde 24/7 og streame. Altså, de kan spille, når de spiller kampe online i løbet af ugen. Holdet selv kan have egne indtægter, og når de så ude ved de store turneringer, så kan man få andel af tv-rettighederne den vej rundt. Og det er jo noget, der virkelig vokser i øjeblikket. Så du tror, at de her investorer, der har investeret i Astralis, de har i virkeligheden i dag gjort en god forretning, eller hvad?
De har gjort en rigtig god forretning, og vi ser også en tendens nu, hvor et hold begynder at have deres egne produkter. De udvikler deres eget gaming-gear, chokolade, energidrik osv., og det bliver bare meget større det her. Så det er en rigtig god forretning, man har gjort i dag. Og vi skal snart til at se på de her stjerner, ligesom vi ser, lød det til på indslaget på en Niklas Bendtner, eller en Christian Eriksen, eller en Mikkel Hansen, eller en Messi, eller hvad? Ja, det skal vi, altså, og det er det. Og det er fremtidens stjerner, det er nutidens stjerner, det er det, de unge gerne vil have. Og der er det jo fantastisk nu, at vi har et dansk hold, internationalt hold. Altså det her, det er e-sportens svar på McLaren og Barcelona, som vi nu ser her, skal ud og repræsentere de danske farver. Og det er jo dansk træner, tidligere topspiller, som er med. Det er super professionelle folk, der står bag og som er med, og det er dansk hele vejen rundt. Det er bare godt. Tak skal du have. Og hvis man vil se, hvor mange millioner de bedste computerspillere de tjener, så kan man gå ind og gøre det på tv2.dk.